Ja, man har følt det nødvendigt at lægge en pause ind efter min 20 minutters tale, som vi har aftalt. Jeg vil starte med at sige, kære landsmøde, vi har været meget igennem rigtig meget i det her foreningsår, der har været omkring regeringsvalg og regeringsdannelse og sådan nogle ting. Og jeg var også en af dem, der gerne ville have haft, at vi var gået i regering og var meget, meget skuffet dengang. Men der er sket rigtig meget siden, og jeg er fuld af optimisme nu for, hvad der kan komme til at ske. Kriser og udfordringer er der nok af. Vi har indtaget uenighed om nogle ting i partiet, så når vi har haft i 118 år, så er det de store samfundskriser i ind- og udland. Dem kan vi løse. Det er ikke håbløst. Da Martin har beskrevet det, Maria har beskrevet det, Tina har beskrevet det, hver af deres fremragende taler. Vi har masser af gode, radikale, socialliberale løsninger. Vi har masser af optimisme i programmet. I partiet, vi har lige sat vores talentprogram i gang. Altså, der er så meget at komme efter. Så derfor vil jeg bare slutteligt sige det her med, at nu handler det om, at vi skal holde sammen, vi skal tale sammen, vi skal stå sammen, og vi skal vinde sammen. Og så er der vist nok pause. Tak.